sådan var sådan der. Jeg har også Kiri, den her gang. Nej, det er det ligesom Kiri. Mig. Det er ikke Kiri, men nå, jeg har. Nå, det er ligesom også. Kiri. Ja. Okay. Men han er den. Jeg vil gerne have en Kiri. Vil du have Kiri? Hvad siger man så? Merci beaucoup.